Hvad fanden må nu af? Nå, men det er kraftigt lige meget der. Nå, men det er min morblog. Så skal vi til at se på noget nyt der. Jeg kunne ikke finde noget der revolution, jeg ikke kigger på ringe kraftigt, jeg ikke finde noget ringe alligevel. Det er fandme træls. Det siger jeg, jeg har været kraftigt ved vores stund, så jeg må ringe. Jeg kommer ikke. Der er ikke nogen at ringe. Det er pisse dårligt, jeg synes også vel. Jeg synes kraftigt ikke, de må ringe. Nå, men ja. Ham i så fald, det er jo min bror. Min bror, ham der han tager det. Jeg tror kraftigt, at han råber, jeg ikke om det. Jeg kunne ikke rigtig lave det. Ja, det var noget, og jeg får en lyd for Black Program. Nå. Men vi skal kigge på noget i dag. Så vi skal kigge på noget i dag. Ja, nu er det faktisk. I ved jo, hvad det er sådan noget, det er noget, ja. Hvis I ikke kan finde det, så finder jeg endnu om. Og I synes også, at jeg har en rigtig god uge. Men det var bare sådan en kort video for i dag, så jeg prøver igen en gang, fordi sådan der, jeg kan også kigge på ringen eller andet. Men jeg sagde jo rigtig, så det er meget godt, og jeg kan ikke høre for. Men vi får en gang, og vi kigger til røven på det tidspunkt. Men hvis I gerne vil være på ringen en gang, så kan jeg give mig en high for 20 uger. Men det behøver ikke, fordi jeg prøver ringen af mig selv nogle gange. Så det er fint nok. Yes, au. Men jeg elsker brunsviger. Yes, så jeg tror snart til at bruge hovedet, og det får ja. Men yes, jeg har også fået ring. Ørering, der er nogle ørering. Der er nogle ørering. Nu stiller den ikke skarp, den stiller kun skarp på mig, men det ligger her. Og mit navn var Jens Peter, og jeg er Jens Petersen. Bobler.